Så skal vi til en historie her hjemme fra Danmark. Kristendommen er den bedste religion. Den er bedre end islam. Så lyder budskabet i dag fra den konservative politiske ordfører Mai Mercado, der sammen med sit parti nu også genfremsætter et ønske om tvungen kristendomsundervisning i folkeskolen. Mercado mener, at kristendommen er den religion, der passer Danmark og danskerne bedst. Kristendommen skal prioriteres højere end andre religioner. Desuden skal undervisningen i kristendom være obligatorisk i folkeskolen. Og det er en debatindlæg, du har skrevet i dag, Mai Mercado, i Berlingske, det har jeg her. Og det skal vi tale om nu. Jeg har besøg på begge sider af dig naturligvis, Mai Mercado, velkommen til, men også dig, Tarek Siad Hussain. Du er jurastuderende, debattør og praktiserende muslim. Og det her debatindlæg, den her kronik, som Mai Mercado har skrevet i dag, hvad er din reaktion på den? Jamen, jeg er først og fremmest overrasket over, at den her opblomstring og lige pludselig kærlighed til kristendommen er kommet til udtryk på det her tidspunkt. Det virker meget, meget belejligt, nemlig at vi umiddelbart virker rigtig, rigtig tæt til at være på et valg. Så på mange måder falder det her indlæg ind i den diskurs, som vi har set den seneste tid, først og fremmest fra Dansk Folkeparti, men også fra Inger Støjberg og senest fra Socialdemokraterne, nemlig hvor man prøver at score politisk billig point, betragter jeg det som, ved at tage det famøse udlændingekort og prøve at starte den debat en gang til. Og der er de konservative og Mai Mercado så gået ind på den kurs i øjeblikket. Er det hensigten? Ja, men det er jo ikke nogen ny kurs. Altså, de tre forslag, som der ligger, det er alle sammen velkendte forslag. Det har været politik for os i årevis. Og derfor så er der jo ikke noget nyt i, at vi lancerer det. Og jeg synes jo i virkeligheden, at det interessante er, at det har fået så stor en diskussion i dag. Jeg synes jo, det er meget simpelt, det er meget banalt. Vi står jo på et fundament af kristne værdier i Danmark. Og det synes jeg, vi skal vedkende os. Det synes jeg, vi skal styrke. Det tror jeg gør, at vi bedre kan finde ud af, hvor det er, at vi skal hen som samfund. Vi kan bedre skabe en sammenhængskraft. Hvis det er, at alle værdier er i spil, men hvis alt det, der står i kronikken, er kendt i forvejen, hvorfor har du så skrevet den? Jamen det har jeg, fordi jeg synes, at vi selv værdiskrevet de her år. At alt er til debat, og vi kan også se, en af diskussionerne er også, jamen skal man så ikke bare have en time mere religion? Hvor jeg siger, nej, det skal jo lige nøjagtigt være kristendomskundskab. Fordi at det jo er vigtigt, at vi ved, hvad det er for en arv, vi står på, for at kunne gå ind i fremtiden og vide, i hvilken retning at vi skal føre frem efter. Og derfor så ønsker jeg ikke at sidestille kristendommen med hverken islam eller jødedommen eller andre. Vi har en statskirke i Danmark. Det står jeg fuldt på mål for, og derfor så ønsker jeg egentlig bare at styrke den. Det er super interessant. Du brugte ordet sammenhængskraft. Det synes jeg faktisk er meget, meget aktuelt i den her debat. Fordi apropos sammenhængskraften, overskriften og dit indlægsfokus er jo, at kristendommen er bedre end islam. Det er ikke, at kristendommen er bedre end jødedommen, eller buddhismen, eller ateismen, eller nogle af de andre religioner. Ergo så går det jo bevidst ind på den debat. Når det er sagt, nu snakker du også blandt andet, du nævner Hizb ut-Tahrir og andre, som jeg mener skal kritiseres herfra til månen. Noget af det, der er interessant ved Hizb ut-Tahrir og andre radikale grupper, det er, at hele deres rekrutteringsgrundlag, det hviler på at skabe et modsætningsforhold imellem det at være muslim, og så det at være dansker og demokrat. Og deres retorik går på, at man ikke kan være begge ting samtidig. Og det sjove er, at du jo netop går ind på den linje, hvor du netop også ved dit indlæg skaber et modsætningsforhold imellem det at være en praktiserende muslim, samtidig med, at man er demokrat og også anerkender og går ind for de danske værdier, som vi nu engang gør som danskere. Du må jo medgive alt andet lige, når vi i de her år taler mere om religion, så er det jo ikke den kristne religion, vi taler om. Så er det jo islam, fordi islam kommer krybende ind, og det gør det jo, når vi diskuterer halal-slagtet kød i daginstitutioner, når vi diskuterer multikulturelle bederum på hospitaler, når vi diskuterer tørklæder ved kassen i Føtex eksempelvis, som jeg også nævner i kronikken. Så alt andet lige må man jo bare sige, det er jo ikke jødedommen, vi sidder og diskuterer. Det er jo ikke buddhismen, vi sidder og diskuterer. Det er jo islam, vi diskuterer, og jeg har jo ikke skrevet det indlæg for at sige, at islam er dårligere. Jeg siger bare, at kristendommen har formet os igennem århundreder siden reformationen, den lutherske kirke. Og det er altså nogle værdier, som vi bør stå på, og som vi bør være stolte af, og som vi bør værne om. Men lad os prøve at tage debatten ned. Det tænker jeg virkelig også, du kunne selvfølgelig, men det er netop der, hvor min uenighed og min overraskelse opstår. Det er, lad os prøve at gøre det her helt konkret. Hvad er det for nogle værdier, som du mener er særligt kristne, og nogle værdier, som andre religioner, islam eller andre religioner, ikke har, men som udelukkende er kristne? Og det er derfor, at det er det, der er dit fokus, og ikke så meget værdierne dem selv. Kan du prøve at nævne nogle eksempler? Jeg kan bare se, at der har været det her værdiskred gennem de senere år. Det er derfor, jeg har skrevet kronikken. Men det er meget abstrakt. At alle værdier er bare blevet lige gode. Ja. Altså, at der er ikke noget, der er bedre end andet, og det mener jeg er forkert. Altså, som konservativ har jeg det sådan, hvis alt er lige godt, så er det også lige skidt, og så kan det hele være ligegyldigt. Men du ved ligesom mig, at
begrebet er utrolig fluffy. Så hvad er det for nogle værdier, du helt konkret mener? Det er, altså, hvad er det for nogle kristne værdier? Fordi du nævner det her værdibegreb rigtig, rigtig mange gange i dit indlæg. Jeg nævner de 10 bud og jeg sad tilbage, jamen de 10 bud bliver også nævnt i Koranen og jødedommen. Og vi kan alle sammen være enige om, at selvfølgelig skal vi tage afstand fra at slå hinanden ihjel og fra at stjæle og fra at lyve. Fordi man kan jo vælge at sige, at det er det, der er ufatteligt interessant. Men synes du ikke, det er et problem, når Hizb ut-Tahrir kupper en beboerforening, og når de styrer sportsklubber? Men det mener jeg ikke ud fra mit synspunkt som muslim. Det mener jeg ud fra et udgangspunkt som dansk borger i det her samfund. Og derfor er det det, der er mit fokus, og ikke så meget, om jeg er muslim eller kristen. Men synes du ikke, det er vigtigt, at man lærer om i folkeskolen, at man lærer om, hvad det er for nogle værdier, som der har påvirket os og har formet os? Men de værdier er jo ikke kristne. De værdier har kristendommen jo ikke patent om. De værdier er jo lige så meget islamiske som ateistiske. De udspringer jo af vores, altså af hele vores fundament. Jamen, de udspringer fra før det fra jødedommen. Altså, så er det ligesom hønnen eller ægget. Hvor skal vi så starte henne? Det der min pointe, det er bare, at ved at prøve at få det til at lyde som en debat om imellem kristendommen og islam, så fjerner du fokus fra det virkelig handler om. Det er, at vi har nogle fælles værdier som danskere, og de værdier, som vores samfund de hviler på, de er hverken kristne, eller jødiske, eller islamiske, eller ateistiske. Det er nogle værdier, som vores samfund er blevet bygget på over flere århundreder, og det er dem, vi har i dag. Ja, jeg må bare sige, at jeg er helt uenig. Jeg opfatter netop, at nøglen til at forstå vores samfund, er der netop, at vi ved, hvad det er for nogle værdier, og de værdier, de er kristne. Altså, Danmark har været et kristent land i århundreder, og vi har jo været formet af den udvikling. Og så kan man ikke komme ind fra højre og så sige, at værdierne fra islam eller jødedommen, at de er lige så gode. Det mener jeg grundlæggende. Altså for mig personligt er det helt forkert. Du nævner for eksempel de 10 bud. Det der er mit problem med hele den her retorik og din indgang til debatten, det er, du kunne lige så godt have skrevet et indlæg, der hed, hvad kan vi lære af islam? Eller hvad kan islam og kristendom for eksempel være enige om? For eksempel de 10 bud, eller masser af de andre værdier. Netop fordi men det er jo det, vi ser, der er problemer i de her år. Det, der jo er problemet i de her år, det er, at der opstår en række debatter om religion, som har sit udspring i islamismen. Og det ønsker jeg så at sige, jamen for mig der er det altså vigtigt, at vi får kristendommen på banen, at vi støver den af og trækker den frem, og at vi vedkender os den, og at vi bruger den aktivt. Men hvis vi også skal forstå noget af det, skriver Mai Mercado, er der så i din opfattelse en modstrid mellem at være muslim og være dansk? Nej, på ingen måde. Altså, og jeg siger det jo heller ikke for at ville støde nogen. Og vi har jo religionsfrihed i Danmark, man kan tro nøjagtigt, hvad man vil, og det står jeg 100% på mål for. Men vi har jo ikke religionslighed, og det er altså ret vigtigt. Der er en dansk folkekirke, som er statskirke, og det ønsker jeg, at den fortsætter med at være, og jeg ønsker, at vi får den tættere på os. Noget af det første, du sagde også, Tarek, det var, at Mai, hun har skrevet, at kristendom er bedre end islam. Det fik også mig til at tænke, men synes du ikke, islam er bedre end kristendom? Jamen, det er derfor, som jeg også har sagt til rigtig mange i løbet af i dag, jeg er ikke særlig farvet over den der overskrift. Det ligger eksplicit, at når du har en tro, hvad end den tro den er, så eksplicit, så har du en forventning om, at din tro er bedre end alle andre tro, ellers så havde du haft en anden tro, end den du i princippet har. Men mener du, at islam ville være bedre for Danmark end kristendommen? Jeg mener, at Danmark er et sekulært land, og det er det, vi gør ufattelig meget ud af. Altså mener du, at islam ville være bedre? Ville det være bedre, hvis vi alle sammen blev muslimer? Nej, det er et privatvalg. Prøv at se, noget af det, der er ufattelig interessant, det er ikke et privatvalg længere, jo. Selvfølgelig er det det. Du og resten af Folketingets medlemmer tuder os ørerne fulde af, at Danmark er et sekulært land, hvilket det selvfølgelig er. Ønsker du et opgør med statskirken? Og at religion, lad mig lige fortsætte, og at religion, det er en privatsag. Og hver gang vi gør religion til en privatsag, så er der altså personer som dig, igennem det der indlæg for eksempel, som trækker religion frem, og så sætter den til offentlig debat igen. Jeg mener, at religion skal være en privatsag. Det er noget, man dyrker inden for, hjemmets 4 vægge, og ikke i offentligheden generelt. Men lige så snart, at vi begynder at få halalslagtet kød, lige så snart, at vi begynder at få multikulturelle bederum, og vi diskuterer hele det multikulturelle, så får vi altså diskussionen ud i offentligheden. Så er det ikke længere noget, som er inde bag hjemmets 4 vægge. Men så længe den debat foregår på demokratisk vis og med demokratiske midler, så kan jeg ikke se, hvad problemet er. I forhold til spørgsmålet om mere kristendomsundervisning i folkeskolen, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad er din... jeg har talt med andre kilder i dag, eller parter i dag, som mener, at man skal måske have mere religionsundervisning, men ikke kristendomsundervisning. Men det er kristendomsundervisning, Mai Mercado gerne vil have mere om. Ej, det er kundskaben faktisk. Jeg er vokset op i... Stor kristendom. Altså kristendomskundskab, fordi kristendomsundervisning er jo netop forkyndende, det stoppede man med i 1975. Det var missionerende, og det her kristendomskundskab er egentlig oplysende. Altså, der ligger ikke nogen forkyndelse. Jeg voksede op i et hjem og i en folkeskole, hvor der var mange andre nydanskere, også muslimer.
Og desværre, mener jeg, fik mange af dem ikke lov til at deltage i eller kristendomsundervisningen, som det hed dengang. Mine forældre havde intet problem med det, så jeg har altid deltaget i kristendomsundervisning siden 1. klasse. Og derfor mener jeg også, at religionsundervisningen eller kristendomsundervisningen burde være obligatorisk, ligesom alle andre fag er. Men jeg mener, som du også fremhæver, at det skal hedde religioner i kristendom. Selvfølgelig skal der også undervises i kristendommen, men vi lever som sagt i et sekulært land. Andelen af kristne er ufattelig lille, og jeg kan ikke se grunden til, at der er det ekstremt stor fokus på kristendommen, særligt når folk udviser en interesse, og det gør religionslærerne også, en interesse for alle de her religioner. Jeg har et spørgsmål til jer selv, inden vi runder af. Først dig, Tarek. Du har været til fredagsbøn i dag. Er folk stødt over den her kronik? Overhovedet ikke. Jeg tror, som jeg har sagt rigtig mange, jeg tror, de fleste danske muslimer er blevet immune over for den her type af hvad jeg betragter som angreb på danske muslimer, på vores demokratiske værdier. Så på mange måder er vi blevet immune over for de her ting. Ikke desto mindre, de fleste, jeg har snakket med, synes, det ganske enkelt er barnligt. Altså, det svarer til en debat om, at min far er stærkere end din far. Og jeg synes, vi burde, især vores politikere, burde hæve os over det niveau og den refleksionsevne. Og mig hånden på hjertet, det er valgår, og valgkampen er uofficielt i gang. Er der også et element af, at du gerne vil høste nogle stemmer på sådan en kronik? Jeg vil lige svare på, at der ligger intet i den kronik om et angreb på muslimer, og det vil jeg gerne have mig frabedt, for det står faktisk rigtig tydeligt, at muslimer må dyrke deres tro på nøjagtigt den måde, de vil. Men jeg værner om de danske værdier, jeg værner om de kristne værdier, og der skal være nogen, som står på mål og står vagt om de værdier. Og det gør det Konservative Folkeparti. Og det kan jo bare lige for os lige at svare på et spørgsmål. Det kan jo ikke komme bag på nogen, at det er det Konservative Folkeparti, der står på vagt for de danske værdier. Så det er også for at hente nogle stemmer? Nej, det er et spørgsmål om at lægge sin politik frem. Og det er jo det, vi gør. I skal have tak, fordi I kom begge to, og jeg kan også sige til jer seere derude, at hvis I har lyst til at stille spørgsmål direkte til Mai Mercado, så kan I faktisk gøre det lige nu.